dag fylder FN's menneskerettighedskonvention 70 år. I den forbindelse er der arrangeret demonstrationer over hele Danmark, netop for at sætte fokus på det, som arrangørerne kalder for en konstant udfordring af menneskerettighederne fra politisk side. Og et af de steder, hvor der bliver demonstreret, er på Rådhuspladsen i København. Elisabeth Thies, hvad er det, folk er utilfredse med? Folk er utilfredse med fattigdom i Danmark, de er utilfredse med politikken, der bliver ført på især flygtninge- og udlændingområdet. Og jeg ved ikke, om I kan se, hvor mange der er mødt op, men når jeg vender hovedet den der vej, så kan jeg faktisk ikke se andet end mennesker hele vejen ned om på den anden side af Rådhuspladsen. Der er fakler i hånden, for man vil gerne gøre opmærksom på, hvor vigtig den her menneskerettighedserklæring, der i dag blev lavet for 70 år siden er. Og en af dem, der er mødt op, det er Vibeke Wissing herovre. Og du er her især, fordi du er utilfreds med den politik, der bliver ført på området, blandt andet med asylansøgere. Især Lindholm har du blivet mærke af. Hvorfor det, Vibeke? Altså, jeg synes jo, at det virker som om, at Danmark er, eller regeringen må jeg hellere sige, ligesom vi mangler den der ligeværdighed, som vi ellers har været fremme og fortæller om, at vi er så ligeværdige. Det synes jeg på ingen måder, at vi er mere. Jeg synes, der er alt for stor forskel på rige og fattige, og det samme gælder også for dem, som kommer her som flygtninge. Jeg synes i den grad, at for 70 år siden, som tidligere blev nævnt, der var der nogen, der tog sig af de humanitære tyskere, der kom senere. De blev så nok ikke så velskrevet, men jeg synes, vi skal simpelthen op os, og jeg synes, vi skal ændre vores holdning til tingene, som det foregår nu. Du viser din støtte. Tak for det, Vibeke. Og hvis man kigger rundt omkring, så er der både banner, og der er andre skilte, hvor man altså både netop siger, det handler ikke om diskrimination, lad os stå sammen. Og en af arrangørerne her stående herovre, det er dig, Trine. Du er fra Amnesty International. Og fortæl mig lige, hvorfor er det her måden at markere 70 år? Undskyld, jeg kan ikke høre, hvad du siger her så meget. Hvordan er det? Hvorfor er det her måden at markere 70 år? Jamen altså, at stå med så mange mennesker her på Rådhuspladsen, altså en af de vigtigste pladser i København, og med fakler og med taler, jamen altså, er det ikke det, som menneskerettigheden også handler om, nemlig at vi kan forsamle os, når vi vil, og vi kan faktisk også ytre os, som vi har lyst til. Det er vel noget af det mest smukke og vigtige, som menneskerettighederne faktisk garanterer. Og hvis man kigger på jeres invitation, så er det blandt andet noget, en lille krabask til politikerne, der skal være lidt bedre, når det både kommer til at være sød over for de flygtninge, vi tager imod her i landet, og også generelt sørge for, at der er mere lighed i Danmark. Hvorfor er I så meget efter politikere? Jamen altså, det er jo en kærlig lille opsang, ikke? Hvor vi gerne vil bede vores politikere om at lige kigge ud på Danmark og lægge mærke til, at danskerne faktisk giver en kæmpe opbakning til menneskerettighederne nu 70 år efter de blev til. Det viser nogle af de meningsmålinger, vi har lavet sidste uge. Over 80% af danskerne, de bakker op. De vil gerne have menneskeretten. De synes ikke, de er forældet. De synes ikke, vi skal rode os ud i den. Tværtimod, så er det det, der kan lede os igennem den næste tid, som er svær. Vi står med kæmpe udfordringer med demokratiske sammenbrud næsten i få timers flyvetur væk herfra i Polen og i Ungarn, i Tyrkiet, i Rusland. Det er vores naboer, som begynder at gå ned ad en autoritær vej, og det er farligt. Det er vigtigt, at vi gør noget ved Syrien, og vi hjælper de mennesker, der er på flugt derfra. Det er det, som er dagens udfordring, og det håber vi, politikerne vil lytte og gøre. Du skal have tak for det, Trine Christensen. Og her på Rådhuspladsen, der er altså mødt rigtig mange mennesker frem, men det er ikke det eneste sted i Danmark, hvor der i dag bliver demonstreret i anledning af 70 år. Det gør det også i Aarhus, hvor min kollega Maj Jessen er, og mig er der mange hos jer i Aarhus. Mennesker. Demonstrationen starter først kl. 18, så i betragtning af det, så synes jeg, det er faktisk flot at se, at der allerede er dukket så mange op, som der er. Og arrangørerne, de har herovre bagved sat en lille hjemmelavet scene op, hvor der kommer til at være 8 forskellige taler og også et par musikalske indslag. Og de her taler, det er altså med talere fra begge sider af den politiske fløje, fordi arrangørerne gerne vil lægge op til, at der skal være noget dialog. Demoen her i Aarhus, den kommer til at gå under navnet Demonstration for retfærdighed, og de
uretfærdigheder, som demonstranterne gerne vil sætte fokus på i aften, det er blandt andet etablering af et udrejsecenter på øen Lindholm for kriminelle udlændinge. Og så er det også det her med, at integrationsydelsen for enlige forsørgere, den bliver beskåret og sænket. Så det er altså her kl. 18 i Aarhus, at der er klar til demonstration.